to the side her. To the side her. Mange tak, Blok. Det her er min ven, Eva. Jeg prøver lige at starte ind her. Haps. Ja, hvor er det tageligt, mand. Er det godt? Magnus skulle lige røre ved den. Skal vi ikke tage et billede af os? Vil du ikke have et billede med den? Jo. Det er fedt med det hymer og afhuglen. Hvor er vi henne nu sidst? Det er min fejl. Vi er i... Sverige. Ja, vi udvidede vores turné til Sverige. Det er Oslo. Det er ikke rettet for mig, jeg vil gøre det i mærke. Det er Nordens plads! Du er ikke i fucking Norge. Åh, Rasmus ser presset ud. Ja, jeg fryser bare. Jeg tror, jeg vil se, at de her istanker smelt. Vi vil bane dig ud af hylde. Det er fordi, man kan høre fotografen grine. Hvad er det? Hvad er det? Ja, det er en hyldepunkt. Hvor er det? Hvor er det? Hvor er det? Nej, vi er i Forborg. Café og så kakao. Det er Daily Vlogs. Lyden er rigtig god. Nej, lyden er rigtig god. Du synger det der.